Jamen, god aften og velkommen til disse dramatiske tider, hvor at forhåbentlig for sidste gang, at Barack Obama har holdt en tale, State of the Union Address, en tale om nationens tilstand i USA. Og at næste gang vi får en sådan tale, som forhåbentlig ikke vil være om et år, men vil være langt før, når Obama er afsat som præsident, vil være en tale om, hvordan man kommer videre efter det kæmpemæssige hul, som USA og verden har fået gravet sig ned i. Under først 8 år med George W. Bush, og derefter 4 år med Barack Obama. Og altså, det er jo uhyggeligt at se på dækningen her i, for eksempel i Danmark, af Obamas tale, fordi man stadigvæk i den grad nægter at forholde sig til, hvad det er for en politik, Obama står for. Altså, man har drevet ideen om at lade sanseobservationer styre ens meninger ud i det helt absurde. Hvor man siger, jamen, George W. Bush, han var jo sådan en uintellektuel lille et eller andet, som var republikaner og dybt usympatisk. Mens Barack Obama, han er jo sort. Han er jo advokat. Han gik på Harvard. Han taler fantastisk godt. Han er charmerende. Ham vil jeg godt i seng med. Og derfor, så må han jo være god. Og det er i hvert fald ikke noget, vi skal protestere imod. Mens ser man på, hvad der er foregået under de 4 år med Barack Obama, så er det grundlæggende set det samme som under George Bush. Bare meget, meget værre. Meget mere det samme. Altså, det gælder på det strategiske plan. Hvor at kursen under Bush og efterfølgende under Obama var, at nu skal USA bruge sin rolle som verdens eneste tilbageværende supermagt til at gennemtvinge et verdensimperium på finansverdens diktat, altså de frie markedskræfter, som de styres fra City of London og Wall Street, skal bestemme alt, hvad der foregår på kloden. Og ingen i Kina, eller i Rusland, eller i Indien, eller Brasilien, eller hvor det nu vil være, Argentina, skal have lov til at sætte sig imod det. Og samtidig så brugte man terrorangrebet 11. september 2001 på World Trade Center som undskyldning for at sige, jamen nu har vi permanent krig. Nu vil vi være ikke som tidligere, hvor man erklærer krig, og så er man i krig, og så går der nogle år, og så er krigen forbi. Næh, krigen mod terror er en krig, som aldrig ophører. Der er ikke en begyndelse, der er ikke en slutning. Det er permanent. Og dermed har man også sagt, altså hvad drejer krig sig om? Jamen, krig er en tilstand, hvor alt det, der normalt er ulovligt, pludselig er tilladt. Hvor det at dræbe, som normalt er ulovligt, pludselig er okay, så længe man gør det, så at sige, i krigens tjeneste. Og dermed ikke sagt, at der ikke har været legitime krige i menneskehedens historie og krige, der måtte tages. Men hele pointen med det, man skabte efter 11. september 2001, det var at sige, jamen nu er det ikke den form for krig, vi har mere. Nu er det en permanent tilstand af krig, hvor vi så at sige, hvor magten kan retfærdiggøre hvad som helst som en del af at udføre denne krig. Og det så man jo så under Bush i form af krig i Afghanistan, krig i Irak, krige, som ikke har skabt fred og fordragelighed i Afghanistan og Irak. Ikke krige, som har skabt en fremtid for de folk, der bor der. Tværtimod, dem der er blevet, i mange tilfælde, dem man sagde, man skulle hjælpe, er dem, der har fået det værst. Men hvor vi på samme måde har set, hvad der skete under Obama. Krig i Libyen. Med droneangrebene fører man faktisk permanent krig i Yemen, i Pakistan. Og man har arbejdet ekstremt hårdt på at fortsætte den krig
i Syrien, hvor man også meget aktivt er involveret i at forsøge at vælte og få et regimeskifte, og det samme også med Iran. Parallelt med den strategiske politik, så har det andet ben af denne globale imperiedagsorden været, at man under Bush, og fortsat under Obama, har lavet økonomisk spekulation totalt overtage verdens finanssystem uden regulering. Og det var ikke noget, det var en proces, der var i gang allerede under Clinton, og Clinton har så sandelig også et medansvar for den proces. Men netop fordi, at Clinton fjernede Glass-Steagall-lovgivningen tilbage i 1999, skrev under på det dokument, så kunne der ligesom sættes turbo på under Bush og Obama. Og hvor at det globale finanssystem i dag er et stort spekulationsorgie, hvor så godt som samtlige banker internationalt ikke er andet end spillekasinoer. Og primært er spillekasinoer, og så langt nede på listen kommer bankers normale funktion med at være en hjælpende hånd i økonomien til indlån, udlånsaktiviteter, til at sørge for, at man kan få investeringer i økonomien, til at sørge for, at man kan bygge fremtid. Og det så vi specielt så i 2007 og 2008, hvor både Bush-administrationen, men i allerhøjeste grad også Obama-administrationen, inden Obama til med var kommet ind som præsident, var ude for at sige, måden vi skal håndtere denne krise på, finanssammenbruddet, det er gennem at give hjælp til spekulanter, give hjælp til bankerne. Der er ingen begrænsninger for, hvor mange ressourcer og penge de kan få. Til gengæld så offrer vi de almindelige mennesker og den almindelige økonomi. Bankerne har fået tusinder og tusinder og tusinder af milliarder dollar og euro her i Europa til 0% rente i løbet af de sidste 5 år. Og samtidig så er der for hver måned, der går, stadig færre udlån til virksomheder og til den normale økonomi. Og økonomierne rundt omkring det her fortsætter derfor for med at skrumpe. Og denne, hvad kan man sige, ikke parallelitet, men denne fortsættelse, at Obama-administrationen må se som en udvidelse af alle de mareridtsscenarier, der foregik under Bush, det er ikke en tilfældighed. Det var ikke bare sort uheld. Det var i allerhøjde, det var grunden til, at George Soros og Wall Street kastede enorme formuer ind for at få Obama valgt til at begynde med. Sørge for, at man ikke fik en Hillary Clinton, som med alle de problemer, hun har, og hvis man ser på, hvad der er foregået de sidste 4 år, det er ret så mange, så alligevel på en eller anden måde kunne repræsentere en kobling til menneskeheden, og til at gøre noget godt for USA, eller gøre noget godt for befolkningen. Og til at være rendyrket fortsættelse af Bush-regeringens politik, hvor at Obama, ligesom Bush, er en neurotisk tom skal, kan man næsten sige. Altså en dysfunktionel personlighed, som derfor ikke har egne dybere holdninger, moralske principper, den slags ting, som hvad kan man sige, mere sunde mennesker går meget op i. Men i stedet for bare en dysfunktionel personlighed, som elsker sig selv og som gerne vil stå i centrum, og hvor det er meget let for det apparat, man har rundt om, at kontrollere ham og få ham til at gøre, hvad han skal gøre. Sørge for, at han er, at Obama, ligesom Bush var det, er en tro tjener til Wall Street, og at briterne de kan køre udenrigspolitikken efter deres, efter hvad de vil. Det er et sted, hvor man ser det der med, som sagt, at hvis man ikke går på sansindtrykket, hvis man som sagt ikke ser, at Bush var lille, Obama var kort, Obama er høj, Bush var hvid, Obama er sort, Bush kunne ikke tale en hel sætning, Obama kan blive ved at tale i 3 dage, uden at sige noget. Hvis man ser bort fra det,
og ser ligesom sammenfaldet med det, og den, hvordan Obama har fortsat og udvidet alt det dårlige, vi så under Bush, jamen det mest tydelige eksempel på det, det er skiftet i amerikansk politik over til brugen af droner som udenrigspolitik. Altså hvor man under Bush begyndte det her med at sige, jamen krig kan blive et problem, fordi at de amerikanske soldater, vi kaster ud i krigen, de kan blive dræbt. Så kommer de hjem i ligeposer. Det kan blive upopulært i befolkningen. Derfor har vi brug for en krig, hvor vi ikke selv har nogen, der dør. Derfor er de her droner, de her ubemandede fly, jo helt fantastisk. Så kan vi have amerikanske soldater, der kan sidde nede i et kælderrum i Pentagon, eller på en militærbase, eller et eller andet sted, eller i Det Hvide Hus, hvis man vil det, og så kan føreren af flyet sidde, som om det var et computerspil, og spille computerspil, men hvor at gevinsten, så at sige, ved spillet, det er de rigtige bomber, der bliver sendt afsted mod rigtig levende mennesker, som så bliver grillet og dør. Og man har det hele på film, så Obama så efterfølgende kan sidde ned og godte sig over og sige, yes, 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 der fik vi en til. Og det gør han. Og det færreste har reflekteret over det, altså hvor det her faktisk også var et tema ligesom under Bush, altså det er også sådan brumme, har man ikke snakket særlig meget under Obama, men faktisk så har man under Obama haft 10 gange så mange angreb fra droner, som man havde under Bush, med cirka 10 gange så mange dræbte som resultat, på bare den halve tid. Og hvor at nu, så er det ligesom droner her, der, alle steder. CIA har deres droner. Luftvåbnet har deres droner. JSOC, som de kalder det, Joint Special Operative Command, har deres egen droner. Så mange forskellige tjener har deres dronefly, som de kan sende ud for lige at nakke dem, som de mener, der nu skal have, der skal fjernes. Og ja. Hvem har i sidste ende, hvem sender dem afsted, eller hvem tager beslutninger, hvad skal? Det er det spørgsmål, som begynder at blive stillet nu. Hvem er det, der beslutter, hvor de her fly skal sendes ud? Hvem er det, der beslutter, hvem der skal likvideres? For det er i princippet, altså det er som at sætte en hitman ud, men hvor det så bare er med droneangreb, der sker frem for, at man skyder personen. Hvem beslutter, hvem der skal dræbes, og med hvad autoritet gør de det? Og den diskussion er nu kommet op, og i den sammenhæng kan man sige, begynder maskerne at falde. Altså begynder flere og flere at se Obamas sande ansigt. Men også i det hele taget, hvad det er for et monster, set ud fra et klassisk amerikansk standpunkt, hvilket monster USA er ved at udvikle sig til med de her droner. Fordi som det er lige nu, jamen traditionelt set er det sådan i amerikansk lovgivning, og det her er noget, der er meget fundamentalt. Det her står i forfatningen. At man ikke kan blive dømt eller straffet for noget, medmindre man først bliver sat for en dommer. Ikke nok med det i USA. Man har altid, hvis det er en lidt større sag, lidt hårdere straf, så har man altid krav på at have en jury, som er udpeget blandt almindelige amerikanere, for at sikre, at man ikke bare kan have en eller anden regering, som man havde under King Kong Gero, som bare kunne beslutte, væk med ham, væk med ham, væk med ham. Hvorfor det? Fordi jeg siger det. Og det står i forfatningen. Det vil sige, man har ikke lov til, med mindre at at en person har været for en dommer, har man ikke lov til at gå ud og bare arrestere folk, eller skyde folk, eller gøre noget lignende. Ikke desto mindre, så ved det, hvad der foregår. At for eksempel
meget berømt sag, ham her, Anwar Awlaki, en amerikansk statsborger, blev jagtet ned af et dronefly og dræbt sammen med en anden amerikansk statsborger, der tilfældigvis var sammen med ham, i Yemen. Og for at det ikke skal være løgn, så et par dage senere, så sendte man en anden drone ud for at myrde hans 16-årige søn. 16-årige søn. Sammen med hans ven, som han befandt sig med. Alt sammen, uden at hverken Anwar Awlaki eller den 16-årige søn nogensinde var blevet stillet for en dommer, at der nogensinde havde været en retssag, at det var nogensinde havde rejst, at, altså igen, totalt baseret på, at den amerikanske præsident har besluttet i samråd med sine rådgivere, at han mener, at Anwar Awlaki er en terrorist, og derfor så har han lov til at give ordre til, at han skal likvideres. Det her er et meget ømtåleligt spørgsmål. Altså, i flere år har Obama-administrationernes folk gjort alt, hvad den kunne for at undgå at besvare på det spørgsmål. På spørgsmålet om, hvem er det, der giver præsidenten eller nogen andre i Det Hvide Hus ret til at myrde amerikanske statsborgere, uden at de bliver stillet for en dommer. Og hvad er den juridiske argumentation for, at det her er tilladt? Det, vi ved, at forfatningen siger, at det ikke er tilladt. Hvor er så den lovmæssige hjemmel til at gøre det her? Og det spørgsmål har man igen og igen og igen nægtet at svare på. Og lige nu, så kommer det op som et centralt spørgsmål. Det andet er, at det amerikanske justitsministerium, deres juridiske, eller ikke det amerikanske justitsministerium, Det Hvide Hus juridiske afdeling, dem som ligesom skal fortælle præsidenten, hvad de mener, at han kan og ikke kan gøre inden for lovgivningen, give ham råd og vejledning, de har lavet ikke mindre end 9 dokumenter om det her med, at droner kan dræbe, og hvornår de kan det, og hvorfor kan de det, og så videre, og så videre. Og indtil nu har man nægtet at udlevere nogen som helst af de her dokumenter til den amerikanske kongres, for eksempel. Som jo er dem, der i virkeligheden, ifølge loven, skal gå ind og holde øje med, om regeringen, så at sige, overskrider sine beføjelser. Så alt det her støder nu sammen. Det her er nu blevet til diskussionen i forbindelse med, at Obama, han skal have udnævnt sit nye hold, sin nye regering. Fordi det er sådan i USA, at ledende embedsmænd, ministre og lignende, jamen det er præsidenten, der udpeger dem. Men de kan ikke blive udnævnt, før senatet har sagt god for dem. Og det er ligesom en måde fra, da man lavede forfatningen, at sikre, at man ikke har en konge, men at man kun har en præsident. Og at senatet derfor altid har mulighed for at sige, ham der vil vi ikke have. Eller, inden han kan blive udnævnt, at de i hvert fald skal kunne svare for sig og fortælle, hvad senatorerne behøver at vide. Og det har gjort, at alt det her, som man ikke har ville svare på i den første Obama-administration, jamen lige nu, for at få godkendt frem for alt John Brennan som ny CIA-chef og Chuck Hagel som forsvarsminister og andre kandidater, jamen så bruger senatorerne det som afpresninger siger. De har det her slogan, hvor de siger, without information, no confirmation. Det var et ordsprog, der blev opfundet af Joe Biden, da han sad som almindelig senator, nu en vicepræsident. I sin tid, da John Bolton skulle udnævnes under Bush-administrationen, John Bolton, en frygtelig fyr, og hvor man sagde, without information, no confirmation. Og det er, hvad man nu siger i senatet. Man siger, uden information, ingen konfirmation, så ingen godkendelse af de her folk. Lindsey Graham har direkte som senator, som sidder med på den her senatskomité, som den hedder
This, de har forskellige komiteer, men i hvert fald sidder med i senatet har direkte sagt, at hvis ikke man får besvaret de spørgsmål, man har på en række områder, om droneprogrammet, om hvad der egentlig foregik før, under og efter hele det al-Qaida-angrebet på det amerikanske konsulat i Benghazi, og andre presserende spørgsmål, jamen så vil man simpelthen blokere for udnævnelse af Chuck Hagel til forsvarsminister, på trods af, at der ikke er nogen, der er specielt meget imod ham. Han er ikke en del af, han er ikke Obama Classic, hvis vi siger det sådan. Han er en udefrakommende person. Men frem for alt John Brennan, som Obama vil have udnævnt som ny CIA-chef. Og den her Brennan, jamen han sidder, viser sig så, og det er en ting, det er kommet frem i forbindelse med den her proces, at det viser sig, at John Brennan faktisk, som de færreste kender navnet på i dag, i virkeligheden sidder som en grå eminence og kører rigtig meget i Obama-administrationen. Uden nogensinde i virkeligheden, altså det igen, altså John Brennan var faktisk Obamas kandidat til at blive CIA-chef i 2009. Men fordi der var så mange kritiske spørgsmål til Brennan, så måtte han trække sig som kandidat til CIA-chef. Det var frem for alt, fordi at der var en række demokrater også, som sagde, John Brennan, jamen han er jo for tortur, han har ligesom støttet de værste dele af Bush-administrationen. Ham er vi skeptisk overfor. Men det betød ikke, at John Brennan så forsvandt ud i glemselens mørke. Det betød, at han i stedet for blev tilknyttet Obama som Obamas særlige rådgiver i spørgsmål om national sikkerhed og terrorisme. Og en post, som ikke skal godkendes af senatet, det er ligesom en privat spindoktor. Men fra den post har han siddet og kørt en rigtig stor del af USA's sikkerhedspolitik, inklusive at det viser sig nu, at John Brennan tilsyneladende har kørt sine helt, altså fået lov til at have en slags hemmelig regering under ledelse, der blev kørt via det her JSOC, Joint Special Operative Command, som igen i USA har man jo frygtelig mange sikkerhedstjenester, frygtelig mange værn og så videre. Man har et luft, altså USA er et stort land, man har et luftvåben, man har en flåde, man har hæren, og hver af de her, altså luftvåbnet, de har deres egne indsatsstyrker, deres egne jægerkorps, kan man sige. Hæren har deres egne grønne baretter, som ligesom er vores jægerkorps. Flåden har deres egne Navy Seals, det er lidt ligesom vores frømænd. Så de har alle sammen, hvad kan man sige, deres egne enheder til at håndtere, hvad kan man sige, utraditionelle situationer, terrorangreb, hvad det kunne være, hemmelige operationer og så videre. Men på trods af det, så begyndte man, jeg tror det var i 1980, indrettede man så en specialenhed, som ligesom ikke skulle være en del af nogen af alle de her ting, inklusive CIA har selvfølgelig deres egne ting, men ligesom skulle stå uden for alle sammen, og så skulle alle de andre efter behov, skulle så man så kunne kalde på deres ressourcer for det involverede. Og det er tilsyneladende, den her enhed, en stor del af droneprogrammet, bliver nu kørt gennem med den. Altså det ligger ikke under Pentagon egentlig, det ligger ligesom uden for det hele. Har en formel leder, men den virkelige chef i de sidste 4 år har tilsyneladende været John Brennan, som har brugt dette JSOC som Obama-administrationens egen private hær til at lave beskidte operationer rundt omkring i verden, til at føre krige i Mellemøsten, i Nordafrika. Og det er ved at komme frem nu. Altså, og alt det her samler sig om, at egentlig skulle normalt, så ville det her med, at forsvarsministeren og CIA-chefen, det ville være noget, som vil gå relativt hurtigt. Det her er vigtigt for USA, kan fungere som en nation, at de her poster er besatte. Det er noget, der normalt typisk ville stå over ligesom partipolitik. Det er noget, som hvor man ligesom siger, det er for vigtigt til at rende rundt og lege med. Men pointen er lige nu, den modstand, der er ikke,
faktisk partisk. Den er både fra republikanere og fra demokrater. Fra republikanerne har fokuset samlet sig om, hvad foregik der egentlig i Benghazi den 11. september. Det er nu 5 måneder siden, at det amerikanske konsulat blev angrebet klokken 1:30 om natten, tror jeg, lokal tid. Det var lidt tidligere, men i hvert fald, det blev angrebet. Efterfølgende var der kampe over 8 timer, det er lang tid, omkring konsulatet, omkring et CIA, nogle CIA-bygninger, som CIA havde. Og der skete så det efter det her. Så kom Obama-administrationen ud og sige, at man sendte Susan Rice ud på de store tv-stationer om søndagen og sagde, jamen det her var jo også, hvad? FN-ambassadør, jamen det her var et angreb, der var følge af en spontan demonstration, og der var utilfredshed med en film, der var blevet lavet om islam, og så løb det lidt amok, og så videre, og så endte det med, at ambassadør Stevens og 3 andre folk blev dræbt. Det var jo uheldigt. På trods af, at allerede mens angrebet foregik, og i timerne efter, var det klart, tikkede der telegrammer ind fra Tripoli om, at det her var et angreb af Al-Qaida, den lokale Al-Qaida-organisation i Libyen. Så der er mange spørgsmål. Hvorfor løj man? Hvorfor sagde man ikke det her Al-Qaida-terrorangreb, og så slog tilbage mod de kristne, der stod bagved? Det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, hvorfor fandt angrebet det hele taget sted? Var der ikke nogen faresignaler inden, som gjorde, at det burde have været forhindret? Jo, der var masser af, hvad kan man sige, forvarsler. Da britterne havde lukket deres, de har vel også et konsulat i Benghazi osv. Andre, altså der var masser af forvarsler på, noget var under opsejling. Hvorfor fandt det så sted? Hvorfor var man ikke bedre beskyttet? For man havde overladt, i stedet for at have amerikanske specialstyrker til at beskytte konsulatet, hvilket man normalt vil gøre, når man befinder sig i en halv krigszone, som Libyen stadigvæk er, så havde man overladt sikkerheden til de lokale libyske vagtværn, som er Al-Qaida. Så der er rigtig mange spørgsmål, som man har forsøgt at få svar på, men også, hvad er Obamas rolle i alt det her? Hvad gjorde han? Altså det er så kommet frem, at den dag, hvor 11. september, da angrebet fandt sted, tilfældigvis, så var det sådan, at Obama havde et planlagt møde klokken 5 amerikansk tid med forsvarsminister Panetta og chefen for, generalstaben i USA, general Dempsey. Så lige efter, at det her angreb gik i gang, så havde han faktisk Obama et møde med de to. Og de brugte et kvarter på at fortælle ham, hvad nu er vi under angreb, hvad foregår der, osv. Så vil folk jo så gerne vide, okay, hvad gjorde Obama så? Hvad gjorde præsidenten, når USA var under angreb? For en amerikansk konsulat, en amerikansk ambassade, det er amerikansk territorium. Altså, det er lige så meget et angreb på USA, som hvis man bomber Pearl Harbor på Hawaii. Hvad gjorde præsidenten, da USA var under angreb? Og det har man nu begyndt at kunne få svar på, fordi de her folk nu skal vidne. Forsvarsminister Panetta sagde, jamen vi fortalte Bush om det her. Okay, hvad skete der så resten af aften? Jamen, vi snakkede ikke med præsidenten igen. Obama. Nå, det samme sagde Dempsey. Jamen, vi briefede ham der, og siden snakkede jeg ikke mere. Det samme har Hillary Clinton sagt. Jamen, hun havde fortalt om, at hun var hektisk, og man forsøgte. Altså, en ting, der opstod i det her, var, at det behøvede ikke gå så galt, som det gik. En af grundene til, at man havde de her 4 dræbte, det var, at det her tog stod på over 8 timer. Og allerede, da det hele gik i gang, sendte man med det samme et redningshold afsted, som skulle gå ind og hjælpe de lokale folk med at beskytte sig. Men da det her redningshold det landede i lufthavnen, så fik de ikke tilladelse til at forlade lufthavnen af de libyske myndigheder. Så de stod i lufthavnen
i 3,5 time. Og det var de selvfølgelig ret så frustreret over. Det sagde udenrigsministeriet også. Det var man også meget frustreret over, og man råbte, og man gjorde mange forskellige ting. Det, som blandt andet senator Lindsey Graham gerne vil vide, og han siger, at vi godkender ingen, før vi har fået svar på det her. Hvad gjorde Obama så? Var han på telefonen med de libyske myndigheder? Det kan godt være, at de siger byråkrati og så videre, men hvis verdens mægtigste mand kommer på telefonen og siger, de folk, de skal forlade lufthavnen inden for 5 minutter, ellers så er der 0 kroner til Libyen de næste 10 år, så har det en effekt. Hvad gjorde præsidenten for at redde de amerikanere, der var under angreb? Svaret indtil nu er ingenting. Tilsyneladende. Alle siger, jamen de har ikke snakket med Obama om det. Han har ikke spurgt dem om det. Han havde ikke gjort noget. Altså samme Obama, som hele aftenen, da man havde de her specialtropper ude for at likvidere Osama bin Laden, sad med i det her situations room, man har, og fulgte kampen og jublede, når man fik ham og så videre. Nu var USA under angreb. Og hvad gjorde han så? Tilsyneladende ingenting. Tilsyneladende havde han beskæftiget med andre ting. Og det her, så de her ting kommer under pres af de høringer, man har nu, begynder nu at komme ud. Der er nu forslag om en særlig undersøgelseskomité, ligesom man havde under Watergate og under Iran-Contra-affæren, for at afdække, hvad der egentlig foregår. Så nu, den resolution for det, har nu 31 medsponsorer faktisk i kongressen. Der var her i tirsdags en hemmelig høring med John Brennan i senatet, som vi ikke officielt ved, hvad der foregår. Og nu venter senatet på at få flere dokumenter, inden at de vil forholde sig til, om de her folk, hvad man skal gøre videre. Midt i alt det her kom der så en ny bog ud, som faktisk er ret chokerende. Som kom på, jeg tror den blev offentliggjort, den kom ud som e-book her på, i tirsdags, som hedder Benghazi, den endelige rapport, hvad kaldte de det? The definitive report på engelsk. Det er en bog, der er skrevet af Brandon Webb, som er en tidligere frømand, kan man sige, fra de her Navy SEALs, og Jack Murthy, som er tidligere fra de grønne beretter, altså fra Hærens Jægerkorps. Og de har skrevet en bog om, hvad foregik der egentlig før og under det her i Benghazi. Det hører med til historien af Brandon Webb. Hans bedste ven var en af de 4 personer, der blev dræbt under det her angreb. Han var en af 2 tidligere frømænd, som faktisk var arbejdet for CIA i Libyen, og som derfor havde lidt ekspertise i, hvordan skal man forsøge at håndtere det her. Så det er en meget personlig affære for ham at få sandheden frem om, hvad foregik der egentlig. Hvorfor blev hans bedste ven dræbt i Benghazi? Det de så skriver i den her bog, ret så udførligt, det er, at det her... at det her var et angreb, som var fuldt forudsigeligt, og som man godt kunne vide, måtte vide ville komme, for det var et gengældelsesangreb fra al-Qaida i Libyen, på at John Brennan gennem hans, den her JSOC, det her specielle kommando, som han var hemmelig leder af, de havde været i gang med at lave forskellige selektive likvideringer blandt ledere, al-Qaida-ledere i Libyen. Det var en af mange ting, de lavede. Det skete, og det var noget, der skete uden at ambassadør Stevens nogensinde var informeret om det. Ambassadør Stevens havde et stort program med at få alle de her våben, der nu var over det hele i Libyen, efter man ligesom havde pumpet våben ind i forbindelse med oprøret mod Gaddafi. Han arbejdede hårdt på at få alle de her våben samlet sammen og få under kontrol. Det Brennans folk så gjorde, det var at sørge for, at alle de her våben, man nu har fået samlet sammen,
de ikke gik til spilde, men at de blev sendt videre til Syrien. Så hvad kan jeg sige, uden Stevens viden, udenom CIA var ikke informeret, men som en del af en specialoperation fra Det Hvide Hus under Brennan, så satte man scenen for det, der kom til at ske i Benghazi. Et konsulat i Benghazi, som altså igen slet ikke var rustet til at modstå et sådan angreb, og hvis man havde vidst, hvad man havde gang i, så ville man selvfølgelig også sørge for, at det havde helt udrustet på en helt anden måde. Det, de også skriver i bogen for øvrigt, det er, at de går igennem, hvorledes at i forbindelse med oprøret mod Gaddafi, så passer det ikke det, man har sagt i medierne i Vesten, at der ikke så at sige var udenlandske tropper på landjorden. De går igennem, hvorledes der var britiske specialstyrker, der blev sat ind i forbindelse med det. Der var amerikanske specialstyrker fra Delta, den her amerikanske Delta Force, som blev sat ind, men blev klassificeret som analytikere. Således at Obama kunne gå ud officielt og sige, jamen vi har skam ikke nogen støvler på jorden. Jo, vi giver lidt opbakning, vi beskytter befolkningen gennem at lade luftvåbnet bombe lidt, men der er ingen militær involvering, som igen er Obama-regeringens måde at omgå loven på, fordi den amerikanske forfatning siger, kun den amerikanske kongres kan erklære krig. Præsidenten har ikke lov til at erklære krig. Præsidenten kan forsvare landet, hvis det kommer under angreb, men det var ikke sådan, at Libyen angreb Pearl Harbor, for eksempel. Derfor så er det et problem, og Obama-regeringen har så sagt, jamen så længe der ikke er amerikanske soldater på jorden, så længe der ikke er fare for amerikanske liv, så er det ikke krig. Hvilket selvfølgelig er fup, fordi om man står og skyder en med en kugle, eller man gør det med et fly, altså effekten er selvfølgelig det samme, det er lige så meget krig. Men det er den argumentation, man har brugt. Så, og at i det hele taget, for at undgå nogensinde at skulle gå til kongressen og bede om tilladelse til at føre USA ud i en ny krig. Fordi det er meget upopulært, både i kongressen og i den amerikanske befolkning. Så fører man en privat krig. Og de siger simpelthen i den her bog, går de igennem, hvorledes at John Brennan med beføjelse fra Obama simpelthen har fået lov til at gøre, hvad han vil i Mellemøsten, i Nordafrika, i form af at føre krig med de her specialstyrker. Og det har han gjort. Så det er igen, det her er helt vildt. Men desværre også ikke nogen overraskelse. Altså, der er ikke noget i det her, som er meget overraskende, men det er meget vigtigt, at det her nu kommer ind i den, hvad kan man sige, som en del af den officielle debat af, hvad der egentlig foregår. Og allerede nu, jamen så er der derfor, at det her er en altså lidt ligesom man sagde, man havde den her en specialkomité til at undersøge Watergate, jamen det afdækkede ting, som så efterfølgende skabte de politiske omstændigheder, hvor Nixon fik valget, enten trækker du dig, eller også så rejser vi en rigsretssag. Man rejste aldrig en rigsretssag mod Nixon. Han gik af, og så trådte Ford så ind som præsident i stedet for. Og Iran-Contra-affæren var altså også en større affære, der var lige så beskidt, i hvert fald meget beskidt, om ikke lige så beskidt, som det John Brennan har lavet her. Så lige nu, i det her, vil man have mere information på bordet. Diane Feinstein, som er leder af, en af de her senatskomiteer, der har at gøre med det her, hun kræver nu,
alle 9 skrifter fra kontoret for juridisk rådgivning om, hvad det egentlig er, man har foregået. Og det eneste, man har fået indtil nu, under pres af, at senatorerne vil kræve det her, det er, at Det Hvide Hus har lækket et dokument til pressen. Et 16-sider memorandum fra Justitsministeriet om, der argumenterer for, hvorfor man har lov til at lave de her droneangreb. Det er ikke den fulde historie endnu, men bare det der er i det dokument, viser lidt af igen, hvordan tingene hænger sammen. Fordi hovedargumentet, man bruger, der retfærdiggør de her droneangreb, det er taget fra Storbritannien. Det er taget fra Lord Goldsmiths forsvar af Tony Blair og Tony Blairs krigspolitik. Og Lord Gold, det her svar, man citerer fra Lord Goldsmith, som bruger som argument for, hvorfor USA har lov til at gøre det, det er, at Lord Goldsmith sagde i 2004, stater må have retten til at handle i selvforsvar, når der er beviser for yderligere forestående terrorangreb. Selv hvis der ikke er konkrete beviser på, hvor et angreb vil finde sted, eller hvad det går ud på. Og han siger, det her, det er de nye omstændigheder og trusler, der gør sig gældende efter terrorangrebet efter september 2001. Jeg vil spørge, hvem var Goldsmith? Han var juridisk et eller andet i Storbritannien. Og derfor den, der på Tony Blair-regeringens vegne skulle tilbagevise angrebene for, at det var ulovligt, det man lavede. Altså den her idé om præventivt angreb. Ikke? Du står og truer mig med en kniv. Hvis du står ligesom og skærer selleri med kniven, er en ting. Hvis du kommer flyvende frem imod mig med kniven rettet til at hugge, det er en anden ting. Hvis du er på vej mod mig med kniven, så kan man godt sige, så er jeg jo lov til præventivt at gøre et eller andet, for at du ikke rammer mig med kniven. Spørgsmålet er, når du nu står og skærer selleri med kniven, har jeg så også lov til at skyde dig? Ifølge Goldsmith, så er svaret ja. Det er pointen. Og det her er vigtigt, fordi som en del af, altså for eksempel Holder, den amerikanske justitsminister, har jo været lidt under pres med det her. Og han har så blandt andet holdt taler, hvor han ligesom har givet tre ting, der skal være opfyldt, før at vi bruger droner. For det første, så skal der foreligge en umiddelbar trussel. Dernæst, så skal den umiddelbare trussel ikke kunne sættes ud af spil gennem at tage personen til fange. Og så for det tredje, så skal angrebet være i overensstemmelse med krigens principper, siger han. Og det lyder jo meget godt. Pointen er så bare, at det man argumenterer med i det her memorandum, og sandsynligvis også de andre steder, jamen det er, at en umiddelbar trussel betyder ikke, at der er en gruppe, hvor man ved, nu har de tænkt sig at springe en bombe i luften et eller andet sted. Eller for eksempel, at den her gruppe folk, de er på vej til Jyllandspostens redaktion med et maskingevær. Selv hvis vi ikke har konkrete beviser på, at de er i gang med at planlægge noget, så hvis vi ved, at de er sådan nogen, der kunne finde på det, så har vi lov til at slå dem ud. Ikke? Og det er jo en blankocheck. Det betyder jo i princippet, hvis din vurdering er, at en person er en farlig terrorist, så er der en umiddelbar trussel, ifølge den definition. Og igen, hvis man lige tager det lidt videre, altså fordi det her er ikke bare sofisteri. Den amerikanske præsident har lov til at tage præventive aktioner, hvis der er en umiddelbar trussel om, for eksempel, at en fremmed nation vil angribe USA. Så det vil sige, at hvis for eksempel, hvis man nu går tilbage til det i sin tid til 2. verdenskrig, en lignende situation, hvis man fornyser om, at der er bombefly på vej mod Pearl Harbor, for at bombe den amerikanske flåde, så behøver man ikke vente til de har bombet den amerikanske flåde. Så kan du sige, det her er ved at ske, derfor kan vi angribe mod det. Ikke?
Altså der er en vist rum. Pointen er så bare, at så betyder det jo, at en umiddelbar trussel, hvis det er hvad som helst, så kan den amerikanske præsident jo også under samme argumentation gå i krig mod et andet land. Man kan angribe Iran, og så kan han sige, jamen der var en umiddelbar trussel. Kan vi se beviserne? Nå, men vi havde ikke nogen konkrete beviser, men vi ved jo, at der var en umiddelbar trussel. Og så det eneste, det tillæg, der så er til det her i, hvem kan man så gøre det her mod? Så siger man så, jo, det skal man have, hvad man kalder senior, eller en slags overordnet operationsleder for Al-Qaida eller relaterede grupper. Og det er jo igen, hvad er sådan en leder i Al-Qaida? Er der en liste, hvor man kan slå op i Al-Qaida på internettet? Okay, Al-Qaida, hvem er så leder? Hvem er senior leader hos jer? Det findes jo ikke. Det er jo altså et rent subjektivt spørgsmål. Hvem vurderer du er en del af den her Al-Qaida-organisation, for den har ikke nogen formel struktur. Og så siger man, at man må dræbe overordnede operationsledere fra Al-Qaida eller relaterede grupper, selvom der ikke er konkrete beviser for, at de er i gang med at lave noget. Så, og det her er jo helt derude, hvor at man mener, at det her er så alvorligt, at man til med har dræbt amerikanske statsborgere på baggrund af det. Uden nogensinde er der fremlagt nogle beviser, eller holdt en retssag, eller taget sagen for en dommer. Og det her igen, det er ikke en lille ting. Altså hver tirsdag mødes Obama med John Brennan. Og de har så sidder de simpelthen med lister. Hvem skal vi forsøge at få i den her uge? Hvem tager vi, hvis vi kan få det, så at sige? Hvem, hvis nu får en chance, hvem skal så myrdes? De personer, som står på listerne, bliver jo aldrig hørt. Det er ikke sådan, at man ligesom rejser en forspørgsel og spørger, mener du er skyldig, eller har du noget at sige til dit forsvar? Og i forbindelse med de møder, jamen så er grundlæggende set Obama, han er anklager, han er dommer og jury, og så har man så selvfølgelig nogle fly, som så bliver bødlet, ikke? Men det er Obama alene, der har lov til det her, som om han var kongen, kan man sige. Altså det er sådan klassisk ret, en konge har, det er, at kongen kan beslutte, hvem man skal halshugge uden at slippe afsted med det, ikke? Og i det her er så også, at Rand Paul, som også er en, som ikke så godt kan lide det her med, at præsidenter kan bare gøre hvad som helst, han har så sagt, jamen jeg har et spørgsmål til Brennan, som indtil nu han har nægtet at svare på ved de her høringer. Det er, kan du også dræbe en amerikaner, der befinder sig i USA? Det vil sige, hvis man kan dræbe en amerikaner, der befinder sig i Yemen gennem at klassificere ham som terrorist, kan man så også dræbe amerikanere i USA ved at klassificere dem som terrorister. Og det har han så ikke ville svare på, siger han. Men at det, der ligesom hvor det står, det er, og indtil nu i hvert fald har en række senatorer sagt, før vi får svar på de her spørgsmål, så vil vi hverken godkende forsvarsminister Hagel eller John Brennan som CIA-chef. Om de så holder fast ved det, er så en anden sag. Jeg vil bare lige nævne en ting til, som når vi nu er på emnet med ham her, John Brennan, som også fortjener at være med for at forstå ligesom de dybere implikationer af det her. Og det er, at John Brennan er en meget sparet person til synligheden. Han er født i 1955. Og som en del af sin universitetsuddannelse spenderede han et år på det amerikanske universitet i Cairo, hvor han lærte arabisk flydende. Så han kan arabisk flydende. Så gik han med i CIA i 1980, hvor han i 5 år blandt andet beskæftigede sig med nærøstlig og sydasiatisk analyse fra 84 til 89, men
Han sad ikke ved CIA-hovedkontoret i Langley og lavede den analyse. Det meste af tiden sad han i Saudi-Arabien og lavede disse analyser. Så var han CIA-chef i Saudi-Arabien fra 1996 til 99. Og har siden haft et ekstremt tæt forhold med Saudi-Arabien. Det var for eksempel ham, der arrangerede, at CIA fik lov til at bygge en dronebase i Saudi-Arabien. Den, som blandt andet var fra den base, at man dræbte ham her, Anwar Awlaki, i Yemen. Som en del af det her, altså han har i forbindelse med, også når man har forsøgt, altså da man efter 11. september 2001, da man forsøgte at finde ligesom få svar på, hvad der egentlig foregik, og frem for alt en stor del af det, hvem vidste hvad i Saudi-Arabien, fordi det apparat, der lavede det her, var i høj grad kontrolleret af Saudi-Arabien. Der var folk, der sad med, der var blandt de her, dem der fløj flyene ind i World Trade Center, som stod på lønningslisten fra prins Bandar, som var den saudiarabiske ambassadør til USA. Så der er en hel del spørgsmål at stille. Det forsøgte man så at stille via John Brennan til Saudi-Arabien, og efter et stykke tid sagde han, lad være med at stille de spørgsmål igen, fordi det vil ødelægge USA's relationer til Saudi-Arabien, hvis man bliver ved med at ligesom træde på den ømme tå. Og med i det her, det er de færreste bekendt, men man havde faktisk i kongressen en undersøgelseskomité for at finde ud af, hvad foregik der egentlig under 11. september, altså før, under og efter, kan man sige. Og i den forbindelse lavede man en rapport. 28 sider af den rapport blev hemmelighedsstemplet på anmodning fra Bush-administrationen. Og det var 28 sider, der beskæftigede sig med Saudi-Arabiens rolle i terrorangrebet. Det blev hemmelighedsstemplet under Bush. Obama sagde under valgkampen, inden han blev præsident, det skal jeg nok få frigivet. Så snart Obama blev præsident, så sørger man for at forlænge den hemmelighedholdelse af det her. John Brennan, mens han har siddet som sagt som særlig rådgiver hos Obama, så var det interessant, den 8. august sidste år, var han til et seminar i Council for Foreign Relations om situationen i Yemen. Og der satte han sig simpelthen op og sagde, sådan og sådan og sådan og sådan er det, jeg har 30 års erfaring med Yemen, jeg ved hvordan det fungerer der, jeg er ekspert. Og det er nok rigtigt. Altså alt tyder på, at han har fungeret, fordi hvis man også ser på de her droneangreb, så langt de fleste droneangreb, der er lavet, er faktisk lavet i Yemen, eller også i et bestemt Fatah-området i Pakistan. Så tingene, der begynder at tegne sig et mønster, at det er rigtigt, at han har forstand på Yemen. Som det ser ud lige nu, så er det som om, at han er den amerikanske, hvad skal man sige, højeste, altså Yemen er en del af hans ansvarsområde. Han har fået frie hænder af Obama til at styre det her. Spørgsmålet er så bare, for hvem? Saudi-Arabien, som det ser ud. At John Brennan arbejder han for USA, eller arbejder han for Saudi-Arabien? Hvad er alle de her droneangreb, man ser i Yemen? Hvad drejer det sig egentlig om? Jamen, det ser ud som om, at en meget stor del af dem drejer sig om at fjerne personer i Yemen, som er imod, at Saudi-Arabien skal køre Yemen. Altså ligesom det er der jo også andre steder, hvad hedder det, ham her, hvor ham her danskeren er. Der sidder i fængsel. Nej. I Bahrain, ja. Ikke? Altså det her med, at Saudi-Arabien mener, at de ligesom har lov til at køre de her forskellige lande, og det er så ikke alle folk i de lande, der er enige i det. Det kan jo så være en god grund til at sende en drone efter dem og dræbe dem.
Det kunne, og så er det jo så, og det kom forhørt også op i denne høring, hvor Brennan så bare totalt overhørte det dybere implikation af spørgsmålet, nemlig, jamen er Saudi-Arabien da det bedste eksempel på ved den styreform, vi gerne vil have i disse nationer? Så der er, det er så også vigtigt, fordi hvis man så siger, jamen 11. september 2001, var det så bare Saudi-Arabien? Og så svarede nej, det var det ikke. Saudi-Arabien står ikke alene. Prins Bandar er ikke bare Saudi-Arabien. Prins Bandar er Storbritannien. Prins Bandar blev som ung mand uddannet i det britiske luftvåben, og har siden da været både en tjener til Storbritannien og til interesserne i Saudi-Arabien. Og man kan ikke skelne mellem de to ting. At der er en meget tæt partnerskab, frem for alt, hvor det, der ligesom har været i de senere mange år, har været det, der har bundet det her sammen, det har været den her meget berømte Al-Yamama flyhandel, som, hvor det er en mange år siden efterhånden, at Storbritannien solgte simpelthen en hulens masse fly til det saudiarabiske luftvåben. Men Saudi-Arabien betalte ikke noget for det. Hverken for flyene eller for vedligeholdelse og træning og alt det her, altså, som britterne skulle stå for. I stedet for lavede man en aftale, at hver dag ville et tankskib fra Saudi-Arabien ligge til i Rotterdam med olie, som man så fik som betaling. Og der solgte man så, sælger man jo så den her olie, og en del går til at betale for flyene. Og så har man så haft en pulje på flere hundrede milliarder dollar efterhånden, som man kan bruge til alt muligt andet. Og det er alt muligt andet. Det er 11. september, det er terrorisme, det er beskidte operationer, det ene og det andet og det tredje sted. Det er ting, som ikke kan komme ind på en normal finanslov, fordi det bliver lidt for kontroversielt. Og det igen, og er det en britisk operation eller en saudiarabisk operation, det er samme sag i den her sammen. Det er samme interesser, det er samme netværk, det er samme supranationale, ligesom bagvedliggende struktur, som også selvfølgelig er dybt integreret med finansverdenen i det hele taget. Så alt det her er i spil. Så er spørgsmålet, hvor hurtigt udvikler det sig her så? Hvor hurtigt begynder folk at stille de rigtige spørgsmål, og tør de stille de rigtige spørgsmål? Det arbejder vi meget hårdt på i Washington. Altså hele tiden daglig er vi inde med nye opdateringer på, hvad ved vi nu om, hvad der foregik i Benghazi? Hvad ved vi nu om det her? Hvad er det nu, der er kommet op med John Brennan? Altså John Brennan, vi snakkede ikke om John Brennan for 2 uger siden. Vi vidste ikke alt det her, sådan altså det lige pludselig vælter det ud. Og det her er et momentum, det her er en storm af rang. Kan man afværge den i første omgang, eller hvad der burde være det bedste, kan vi allerede nu sørge for, at John Brennan ikke bliver CIA-chef, for det, og så videre. Det må vi se, men det her kommer ikke til at forsvinde væk. Og allerede nu, så begynder det her at give et vist momentum. At der var faktisk Huntington Post, kom ud, de havde lavet en undersøgelse i Texas af sådan for skægs skyld. Hvor mange folk mener, at Obama bør afsættes ved en rigsretssag? Og så kom svaret tilbage i Texas, som jo er meget republikansk, sådan et rimelig højt procent, jeg tror det er 65% af alle republikanere sagde, og det er de fleste i Texas, han skal afsættes. Så der var flertal for at afsætte Obama. Så sagde de, wow, nå. Og så har de så lavet en national undersøgelse i USA. Hvor mange amerikanere mener egentlig, at Obama skal afsættes ved en rigsretssag? Og svaret var, det gør for nuværende tidspunkt 35% af den amerikanske befolkning. Blandt republikanerne siger 66%, han burde afsættes. Uafhængig 34%, indtil nu hos demokraterne kun 16%. Men det her er ikke normalt, altså trods alt, altså det skal man... det her med at afsætte præsidenter ved rigsretssag, det er ikke noget, man sådan gør hver anden dag i USA, det er faktisk aldrig sket.
Den eneste, der er blevet, der måtte gå som præsident, det var Nixon. Der havde man aldrig en rigsretssag. Det var bare truslen om den. Ikke? Så det kommer mere og mere på dagsordenen. Noget, der hedder en hjemmeside, der hedder WND.com. Det hed engang World Net News, men nu hedder de bare WND. De siger selv, at de er verdens ledende internetavis. Det er en ren internetavis. Det i hvert fald som er en del af blogosfæren og alt det her. Men de sagde så, havde så her for den 10. februar, under overskriften You Asked For It, altså I bad om det, sagde, at der har været så mange fra blandt læserne, som ville have det her på dagsordenen, så nu har man sat det på dagsordenen. Er det rimeligt, at Obama afsættes med en rigsretssag? Og så havde de så, for at kigge på sagen, havde de så bedt tre forfatningsadvokater, så at sige, folk med speciale i forfatningen, se på det, specielt se på 12 punkter, hvor at folk har snakket om, at det her kunne være grund til, at Obama burde afsættes. Og blandt de tre eksperter var blandt andet Bruce Fein, som var en af talerne på vores nylige konference i New York City. Og det, som de her tre forfatningseksperter kommer frem til, det er, ja, altså hvis man følger forfatningen, så burde han afsættes. Frem for alt på punktet om at gå i krig uden at have fået kongressens tilladelse. Det er klokkeklart brud på forfatningen. Så er der også lige det her med droneprogrammet. Og det her med at dræbe amerikansk statsborger osv. Den får sig ikke ligesom værre. Og så er der så også, altså Bruce Fein nævnte så også, og så har vi jo alle de her hemmelige protokoller under patriotlovgivningen. Alle de her hemmelige indgreb mod de amerikanske rettigheder, som igen også bryder på forfatningen, højre og venstre, op og ned og så videre. Så svaret var ja. Egentlig burde det ske. Det er vigtigt, fordi ikke ud af en eller anden vendetta mod Obama eller sådan noget der. Nej, det er vigtigt, fordi at det, mens vi har haft den her udvikling de sidste 12 år, jamen, så skal vi være taknemmelige for, at vi ikke har fået 3. verdenskrig endnu. Men vi har haft meget krig, og der er rigtig mange mennesker, der døde af det. Fortsætter man den her konfrontationspolitik med Syrien, med Iran, jamen så kommer der et opgør med Rusland på et tidspunkt med atomvåben, med Rusland og Kina. Men samtidig så har de også forhindret, at den form for økonomisk genrejsningspolitik, vi har brug for, kunne blive gennemført. Altså det, som vi har igen og igen ligesom har gået frem til som Obamas eller som LaRouches trepunktsprogram. Indførelsen af en Glass-Steagall bankopdeling, statslig kreditskabelse, og så iværksættelsen af store infrastrukturprojekter til, der både kan skabe jobs, men også som genopbygger økonomien, skaber øger produktiviteten i økonomien. Og det her har ikke kunne ske under Obama, ligesom det ikke kunne ske under Bush, fordi man har gjort det stik modsatte. Under Obama, under ledelse af finansminister Geithner, federalbankchef Bernanke, alt hvad man har gjort, det er tryk penge, tryk penge, tryk penge. Kursen mod hyperinflation. Og for dem, der måtte tro det, altså Geithner går jo nu af. Hvem har Obama så foreslået skal være den nye finansminister i stedet for Geithner? Det er en fyr, der hedder Jacob Lew, som indtil nu var Obamas stabschef. Hvilket jo ikke tegner så godt. Og kigger man på, hvem er så Jacob Lew? Jamen han var fra 2006 til 2008, midt under finanskrisen, op til under finanskrisen, så var han daglig leder for Citigroups afdeling for vækstmanagement og alternative investeringer. Og hvad lugter vækstmanagement og alternative investeringer af? Er det investeringer i stålindustri, eller det er derivater, det er spekulation, det er alt det værste af det værste. Og hvor for øvrigt, det kom sådan lidt pinligt i nogle af de høringer, at midt under den værste finanskrise, så fik han faktisk en bonus på ikke mindre end 1 million dollar, samtidig med, at Citigroup må låne 45 milliarder dollar af den amerikanske stat for at overleve. Og hvordan var det nu, han følte, at den million dollar var velfortjent? Han kunne jo så selvfølgelig, hvis han havde været ærlig, ville han sige, hvad snakker jeg om? Jeg har skaffet 45 milliarder. 1 million er ikke meget i den sammenhæng. Men så det, og lige
på den side, altså igen, der er meget snak nu om, at jamen, 2013 bliver nok året, hvor den økonomiske krise er forbi, og nu er det på vej fremad, og bla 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 bla. Altså, så det, der er sket under de sidste senere år, jamen det er, at man simpelthen har taget centralbankerne. Og så har man fået centralbankerne til at tage en masse lort ind i kassen, og så udstede penge for det, som man har spredt ud som gødning på finansmarkederne. Således at der er noget, der kunne vokse frem. Helt konkret kom der nogle tal her. Federal Reserve publicerede 24. januar, at de nu har en beholdning på 1700 milliarder dollar i amerikanske statsobligationer. Så det vil sige, at den amerikanske stat udsteder obligationer, Federal Reserve giver dem penge for dem, så tager de obligationerne, ligger i Federal Reserve, så det er bare ren pengetrykning. Der er intet virkelig substans bag det. Men samt, og det er en tredobling siden Obama kom til i 2009, samtidig så har Federal Reserve også liggende 1500 milliarder dollar i papirer med sikkert såkaldt mortgage-backed securities. Altså det var dem, som udløste krisen i 2008, de her med huslån og så videre. Papirer med sikkerhed i fast ejendom, som Federal Reserve har købt af bankerne siden 2008. Så Federal Reserve har altså pumpet 3.200 milliarder dollar ind i økonomien, og regner med at pumpe yderligere ca. 1.000 milliarder dollar ind i år. Uden at der skabes noget som helst ud af det. Andet, altså fordi, hvad der sker, uden at der skabes noget som helst andet, end en masse penge, der går ud til ingen rente i princippet, som gør, at aktiekurserne kan stige, at alt, hvad der er, bobler, ligesom kan boble lidt, mens den virkelige fysiske økonomi ikke rykker sig en millimeter. Og samtidig med, at man har gjort det her, altså lige nu, så er der faktisk rekordstore indestående i de amerikanske banker, formelt på 10.600 milliarder dollar. Af dem har man kun udlånt 72%. Det lyder jo godt. Så er de jo, de ruster sig, de polstrer sig, de sørger for at kunne stå mod. Altså i 2007 var det 95%. Men det betyder, at udlånene, som går, altså samtidig med, at man pumper penge ud i bankerne, så låner de ikke pengene videre til den normale økonomi. Faktisk så er det sådan, at også i absolutte tal, så var der faktisk 5,3% lavere udlån nu, end der var for 2 år siden. Så man kan ikke låne penge til investeringer i bankerne. Almindelige borgere? Virksomheder frem for alt. Men også i stadig højere grad folk, der vil have realkreditlån, eller købe et hus eller lignende. Det er ikke kun USA, det gælder også Danmark. Bankerne har aldrig nogensinde fået så mange penge fra Nationalbanken. Men pengene går ikke ud til udlån. Det ene, jo, udlån, der var faktisk en debat om det her. Jeg så på Deadline mellem Finn Østrup og en eller anden professor, som faktisk var enige om en ting, at problemet er ikke, at bankerne lige nu ikke er polstret. Problemet er, at bankerne ikke låner penge ud. Og det skaber et meget reelt problem for økonomien. Virksomheder, der sidder klar med en idé, vi skal investere i de her nye maskiner for at producere noget, for at sælge noget, for at skabe arbejdspladser, de kan ikke låne penge til at investere i maskinerne. De eneste, som uden problemer kan låne penge, det er private folk med en høj friværdi i deres bolig, som vil låne penge til at spekulere for. De kan låne penge. Problemet er, det er ikke det, som skaber arbejdspladser. Det er ikke det, der sætter gang i økonomien i USA, eller i Danmark, eller i rundt omkring i Europa. Og man skal så huske på, hvorfor er det, at man siger, at staten skal låne, også gennem centralbank og så videre, alle de her penge til bankerne. Hvad er argumentationen for det? Hvorfor skulle vi have alle bankpakkerne? Var det fordi, vi alle sammen er glade for banker? Nej. Det er fordi, vi skal hjælpe bankerne, så de kan hjælpe den normale økonomi. Det, der så sker, det er, at bankerne bliver hjulpet, men de er ligeglade med den normale økonomi. Så det virker ikke.
Det samme har vi set i Europa, altså også på lignende måde den europæiske centralbank. Banken uden et land, kan man sige. Som derfor har en meget skrøbelig fundament i virkeligheden. De har nu papirer liggende hos sig for 4.000 milliarder dollar. Det er omkring 22.000 milliarder kroner. Og det er igen, og det er jo så, at de er gået ind og købt statsobligationer. Alle de her statsobligationer, der ikke kan sælges, så går den europæiske fra Grækenland, eller fra Irland, eller fra Portugal, eller Spanien, så går den europæiske centralbank bare ind og køber dem. Og det gør de i virkeligheden slet ikke. Det må de i virkeligheden slet ikke. Det er de slet ikke sikkerhed for heller, og så videre. Så har de så lånt 1.000 milliarder euro til de europæiske banker, for at de ligesom skulle klare skærene for 2 år siden. Det var meningen, det skulle være kortvarig midlertidig udlån. De har kun kunne få 100 milliarder tilbage. De 900 milliarder euro er stadigvæk udlånt. Dem må de hele tiden ligesom blive ved med at genudlåne, fordi bankerne har brug for likviditet. Men samtidig med, at man dermed pumper penge som bak sindssygt ud i bankerne, hvad sker der så med udlånet? Jamen, i 4. kvartal 2012, så faldt, og jeg går ud fra det her i forhold til for et år siden, så indskrænkedes lån til virksomheder faktisk med 15%. I 3. kvartal, så tror jeg, så var det 13%. Boliglån til familier, det er ligesom man ser det i Danmark, 4. kvartal var det faldet med 18%, 3. kvartal 13%. Og man regner med, at det vil fortsætte i løbet af i år. Så det er samme mønster. Man trykker penge, trykker penge, trykker penge, pumper penge ud, men de går ikke ud til den normale økonomi. Og det betyder, at på et eller andet tidspunkt, så der hvor man siger, at vi har nærmest deflation i økonomien, priserne falder, det er jo ikke noget problem. Så lige pludselig, i løbet af ekstrem kort tid, så går man fra en tilsyneladende deflation til, at du pludselig får hyperinflation. Fordi, hvad skal alle de her penge? Altså i samme øjeblik, folk begynder at skulle købe ting for dem, så har man et problem, at der er mange penge til at købe meget få faktiske ting. Man kan udløse den modsatrettede proces. Det, så er vi over i sådan noget der med, at en sommerfugl, der basker med vingerne i en del af verden, kan skabe en storm på den anden side af jorden, ikke? Altså det ved man ikke. Nej, altså fordi det er også, det er lidt den forkerte, altså det er lidt ligesom, hvis man har en underafkølet opløsning. Altså hvis man nu tager for eksempel, tager noget vand, og så propper man sand i det. Så er det sådan, at hvis du så har varmt vand, så kan det holde meget salt. Koldt vand, der kan ikke være opløst så meget salt i. Så kan du så opløse dette, for eksempel salt i vandet, og have en høj temperatur, så kan du langsomt sænke temperaturen. Det er en overmættet opløsning. Men så er der så det problem, at for at det saltet skal krystallisere sig, så har det brug for et eller andet fremmed legeme og ligesom starte til at starte processen. Så det vil sige, at du er i en situation, hvor så snart der er et fremmed legeme, der kommer ligesom i sådan en opløsning, så i løbet af, så kan det helt krystallisere i løbet af meget kort tid. Men der skal et eller andet til. Løsningen på det, altså igen, så kan man så sige, jamen hvis vi nu bare sørger for at fjerne alle fremmedlegemer, sørger for, at der aldrig er nogen fremmedlegemer, der nogensinde kan komme til det her, så kan vi jo så undgå problemet. Og det er lidt sådan, man tænker. Mens det virkelige problem, det er, at du har en geometri, som er grundlæggende ustabil, og som derfor er det bare et spørgsmål om tid, før det sker. Og derfor skal du ændre det. Du skal ligesom ændre rammebetingelserne. Så må du så hælde noget mere vand i saltopløsningen, eller så må du hæve temperaturen, eller hvad det nu måtte være. Og derfor er det jo så en relevant diskussion i den her, altså som vi har lige nu i Europa, at vi skal i gang med noget bankregulering. Altså i dag kom EU-kommissionen
med deres forslag til jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det rigtigt, faktisk en finansskat, som 11 lande overvejer at indføre, ikke Danmark. Men som ligesom skal gribe ind mod, fordi populær argumentation er, nu har finansverdenen, de har fået så meget hjælp og så videre, så er det på tide, de også betaler lidt af regningen. Så hver gang man sælger aktier eller obligationer, så skal man betale 0,1% af beløbet i en skat. Hvis det er derivater, så er det 0,01% af beløbet. Og på den måde, så kan vi få en masse penge ind til hele bankerne. Problemet er, at det sælger meget godt på venstrefløjen. SF er ude og sige, jamen det skal vi selvfølgelig være med i Danmark, så vi kan begynde at lægge lidt skat på bankerne. Problemet med det her er, at det ikke på nogen måde beskæftiger sig med det virkelige problem, som vi så i 2008. Nemlig, at finansverdenen, når den kommer i krise, så var staterne tvunget til at gå ind og dække alt sammen. Altså den danske stat var tvunget til at risikere over 700 milliarder kroner for at redde de danske banker tilbage i krisen i 2008. Specielt briterne er ude meget med det her, faktisk diskuterer det. Det er jo vanvittigt. Hvad kan man gøre ved det? Meget simpelt, man er tvunget til at have en bankopdeling. Ikke en finansskat, man kan godt lave skat, finansskat osv., det kan vi diskutere. Det løser bare ikke noget ved det store problem lige nu. Nemlig, at vi har en bankverden, hvor normale bankaktiviteter ikke kan fungere, som de burde fungere, fordi at den her finansielle spekulation ligesom har taget over og domineret det hele. Så de gode ting, banker kan gøre, finder ikke sted, fordi de dårlige ting, som banker også gør, de har meget bedre forhold at fungere under. Altså det er lidt ligesom, at man har en kraftsvulst inde i kroppen. Og kraftsvulsten er meget effektiv. Den vokser meget hurtigere end alt det andet væv. Det er bare et problem, fordi man dør af det. Og det samme er det, gælder det i det her tilfælde. Derfor må man have en opdeling. Og det er derfor den her, det vi har rettet snakket om med Glass-Steagall. Der skal være en opdeling af bankerne, hvor du simpelthen renser op i bankerne, og den meget lille del af bankernes aktiviteter, som har at gøre med realøkonomisk aktivitet, indlån, udlånsaktiviteter til virksomheder, som skal investere i nye maskiner, ting som realkreditlån osv., alt det skal have lov til at køre. Alt det andet fluff, det skal ikke have nogen form for statsgaranti, og hvis det ikke har nogen form for statsgaranti, så vil det dø meget hurtigt. Og det her er nu, altså igen, det er den diskussion, man burde have, og det er den diskussion, vi så skal transformere det over i. I går var der en stor tv-debat i Frankrig faktisk, fordi i går startede den franske nationalforsamling med at diskutere, hvad skal vi gøre ved det her bankreguleringer. Og som en del af det, så havde så TV3, som er en national fjernsynskanal i Frankrig, i programmet Ce Soir, Ou jamais, i aften eller aldrig hedder programmet, så havde de så en lang tv-debat, hvor de havde inviteret 7 folk, som havde været aktive i den økonomiske debat, deriblandt vores mand Jacques Chéminard, som jo er kendt i Frankrig som Glass-Steagall-manden. Om hvad skal man gøre ved det her, og hvor han faktisk fik masser af tid til i dybden at få forklaret, hvad er problemet, altså fordi nogle af de her folk har meget stolt sagt, jamen det vi skal lave, vi laver den lovforslag, som regeringen nu ligger i det franske nationalforsamling, det er som en saks, der vil gå ind og klippe tingene op, så vi ikke får de her problemer. Og Jacques Chéminard sagde, det er altså ikke en saks, det er en negleklipper. Der skal helt andre ting til, hvis det her skal fungere. Han sagde, grundproblemet her er, at man sætter folk fra systemet, til at komme med forslag til, hvordan de skal reformere sig selv. Og det er dømt til at mislykkes. De folk, der sidder som eksperter i det franske embedsmandsapparat, og skal give forslag til, hvad man gør ved det her, hvor kommer de fra? De kommer fra den franske bankverden.
De går lidt frem og tilbage, så er de i bankverden, så kommer de over hjemmesmændsapparatet, så ryger de tilbage igen. Så de tænker ud fra, hvordan kan vi beholde vores system. Det er ikke, hvad der er behov for. Det er, hvordan kan Frankrig som nation have en fremtid? Hvordan kan vi få et system, som fungerer? Og frem for alt, hvordan kan vi sørge for at skabe kreditter til investeringer i den franske økonomi? Som igen, er det, der ikke sker noget steds lige nu, fordi alle de løsninger, man praktiserer, alt sammen er noget, der er lavet af finansverden, for finansverden, men med skatteborgernes penge selvfølgelig. Så, og han fik mulighed for at gå igennem Glass-Steagall og snakke om forslag i USA, Marcy Kaptos forslag i kongressen osv. Og der er en klangbund for det i Frankrig. Ligesom altså, for eksempel i England og alle steder, skulle man næsten sige, ikke, er faktisk det sted, hvor Glass-Steagall er mest på dagsordenen. At man lavede en undersøgelse i det amerikanske, eller ikke det amerikanske, i det britiske parlament. Hvem er egentlig for en altså, fordi man har meget diskuteret det her i England. Hvor meget skal man ligesom dele op? Og man havde det her forslag om en ringfencing, at forskellige afdelinger i en bank, dem der handlede med indlån og udlån, de skulle ligesom holdes adskilt fra dem, der havde at gøre med at spekulere. Og alle ved, at det ikke vil fungere. I det britiske parlament, så er det faktisk sådan, at der er et klart flertal blandt medlemmerne for en total opdeling. Alle som Glass-Steagall opdeling. Specielt blandt de konservative medlemmer faktisk. Og det pres var så stort, at i forbindelse med, at man skal fremlægge de her ting, så finansminister Osborne, han kom ud og sagde, jamen, jeg vil bare lige sige til her, så ingen har nogen illusioner, nu laver vi den her ringfencing. Men regn med, at jeg kommer og sætter elektricitet til hegnet. Altså virkelig skal få en adskillelse af stat med værktøj. Hvorfor sagde han det? Fordi at presset nedefra er så stort for en rigtig Glass-Steagall, at så vil man forsøge ligesom at afværge det. Frem for alt fra det konservative bagland. At man er klar over, at hvis man ikke laver en rigtig Glass-Steagall, hvis ikke man laver har normal sund bankvirksomhed, jamen så næste krise vi får, så vil der aldrig komme private banker i verden igen. Så er der kun statsbanker tilbage. Sådan, man tænker ikke over det så meget. Sådan er det faktisk i Storbritannien. Alle de britiske banker, de har været så syltet ind i spekulation, at de alle sammen i dag har den britiske stat som en stor aktionær. Fordi det er den eneste måde, hvorpå de kunne få ansvarlig kapital nok til at overleve. Hvem ville ellers skyde ansvarlig kapital ind i den der synkende plimsoller, som de fleste britiske banker er? Så derfor er der også en forståelse for, at på samme måde som at der var mange, som angreb Roosevelt for at være kommunist med alt, hvad han gjorde med Glass-Steagall og reformerne i 30'erne, så dem, der havde lidt indsigt, de sagde nej, Roosevelt reddede det kapitalistiske system. Fordi gennem at lave Glass-Steagall-loven, gennem at lave skarpe rammer, opdeling osv., så gjorde han det muligt for et system fortsætter at fungere med private banker. For det kan kun fungere, hvis man har et system, hvor at de private banker tvinges til at opføre sig på en måde, så de ikke tager livet af sig selv, hvilket ellers vil være deres naturlige impuls i deres iver og grådighed. Så det her er på bordet. Det gælder også Danmark. Altså, vi skal ikke have Danmark med i det der land, som de laver i EU, men vi skal have en Glass-Steagall bankopdeling i Danmark. Og så skal vi tage det videre. Altså, nu har vi en mærkværdig debat i Danmark om, at den danske bank mener, at det er en så dårlig forretning, at folk sætter deres penge i den danske bank uden at få rente for den, og hvor de betaler en uhyrlig afgift, hver gang de skal lave noget som helst, at de vil til med at have folk til at skulle betale penge for at sætte penge i banken. Og det har vagt lidt på styr, meget berettiget. Hvad er så svaret på det? Jamen det er meget simpelt. Hvis private banker ikke kan tjene penge på at drive bankvirksomhed, så skal vi ikke tvinge dem til det. Så laver vi en statsbank. Så laver vi en statsbank, hvor alle danskere får en konto,
Og dem der så, og, altså ligesom vi alle har en nem konto i dag, så får alle en nem konto i statsbanken. Dem der så har lyst til at ligesom overføre de ting, der kommer ind på nemkontoen til en anden bank, så kan de jo gøre det. Og dem der ikke har lyst til at betale en masse penge for at have deres penge stående i banken, de kan blive i statsbanken. Og så kan de jo så vide for øvrigt, at den her statsbank ikke render rundt og spekulerer og gør alt muligt andet nonsens, så deres penge er sikre i statsbanken. Og så kan vi så se, jeg ved, at gør staten det, så vil det blive en fantastisk forretning for staten. Men ikke nok med det, så har vi en statsbank, hvor der er en masse folk, der sætter penge i banken. Jamen, hov, de penge kan jo lånes ud. Og så laver vi simpelthen nogle regler for, hvad kan statsbanken låne penge ud til. Således at vi sørger for, at de penge, der er i statsbanken, øremærket kommer ud til den type investeringer i den fysiske økonomi, vi gerne vil have. Det vil sige, at de firmaer, der går til en privat bank og ikke kan låne penge til investeringer, de kan få lov til at gøre det i statsbanken. Så hvis man foreslår det, så vil jeg jo så ved på, at så går der lige nøjagtigt 10 minutter fra, man har set forslaget, til at alle de danske private banker vil annoncere, at man altså godt kan have en konto gratis. Det er slet ikke noget problem. De havde regnet forkert. Man har slet ikke brug for den der statsbank. Men fordi, igen, altså, vi, og det gælder i Danmark, det gælder alle andre steder, at denne økonomiske krise, vi har, altså, den kan løses, det er slet ikke noget problem, men den skal også løses. Fordi det er også den, som hvis den, så længe det får lov til at fortsætte, som det gør nu, jamen så bliver det ligesom, det er en tikkende bombe. En lille, tikkende lille atombombe. Sådan en gammeldags fissionsbombe, som kan tænke, som hvis den får lov til at tikke afsted, så hen ad vejen, så vil den også sætte de andre, sørge for, at den er ligesom drivkraften i den større strategiske konflikt ikke bliver løst. Så jo længere vi tillader dette finansielle sammenbrud at fortsætte, jo større er garantien for, at vi også på den strategiske front ender med at få kaos og krig. Så er spørgsmålet, nå jo, men kan man gøre noget ved det? Altså nu har vi haft, hvor mange år har vi efterhånden haft med økonomisk krise? Så kan vi jo så bare sige, jamen, så må det jo fortsætte. Altså, hvordan økonomisk krise plus økonomisk krise, hvordan kan det give andet end økonomisk krise? Heldigvis fungerer økonomi ikke som statistik. Det er ikke et spørgsmål om at lægge år efter år sammen på den måde. Det er et spørgsmål om at vælge, hvad er det for den fremtid, vi vil have? Og ud fra den fremtid, vi ønsker at have, så ser vi, hvilke forandringer skal vi lave i vores økonomiske politik og hvad vi gør for at få en anden fremtid. Så det vil sige, hvordan økonomien ser ud næste år, har mindre at gøre med, hvad kan man sige, hvordan den så ud sidste år, året inden igen, og mere at gøre med, hvad vælger vi, hvilken kurs vælger vi at lægge for fremtiden. Fordi det er der, hvor at vi kan føre, hvor så at sige, vi totalt kan vende hele den udvikling, der er i gang, i princippet over natten. Altså, så får man en anden kurs. Det gør så ikke, at alt automatisk, altså, fordi man beslutter sig at lægge en anden kurs, hvis der er en masse folk, der sulter, så får de jo ikke mad automatisk. Men så har du et fundament for, at næste høst, så kan du i hvert fald sørge for, at du har plantet korn nok til, at de kan få, at du har mad til alle. Så kan du relativt hurtigt transformere den fysiske økonomi. Og så kan du begynde på den meget, hvad kan man sige, lidt hårdere seje træk, som er, at genudvikle økonomien og genuddanne befolkningen til, hvordan bygger man faktisk, hvordan producerer man, hvordan laver man nye videnskabelige gennembrud, hvordan ting, som vi tog for givet tidligere, men hvem er det, der producerer tingene i dag? Det er dem der, det er kineserne. Det er dem derude. Hvem er det, der producerer skibe i dag? Jamen, det er ikke Danmark, det er sydkoreanerne. Og der kommer vi til at skulle genvinde vores økonomi. Men det sker ved, at vi beslutter os for, at det er fremtiden, der beslutter noget. I stedet for, at det bare ligesom er den katastrofale døende proces, som
det stinkende lige på bordet, som stinker mere og mere, som man så håber på, at på et eller andet tidspunkt skal, som Lazarus skal rejse sig op og forlade lokalet. Det kommer ikke til at ske. Og i den proces, jamen, det her lige nu er ekstremt åbent. Altså det vi ser lige nu i USA, det er lidt ligesom, at nu begynder man at åbne æsken, nu begynder skeletterne vitterligt at vælte ud af skabene. Og det skaber nogle muligheder, fordi det gør de illusioner, folk har haft om, at det nok går, eller ham Obama, jamen altså, han har ikke gjort det nu, men det kommer jo nok i morgen. At de kan forsvinde, og når man ligesom kan komme af med de fantasier om de forandringer, der skulle komme, så kan man begynde at smøre ærmerne op og faktisk arbejde for det. Og derfor så er vi faktisk også i gang med at lave en ny kampagneavis. Vi kommer til, jeg vil nævne det ikke, men jeg har ikke gået så meget igennem. Jeg nævnte det her med, at den her domstolsafgørelse i USA, i appeldomstolen i Washington D.C., at de ligesom har sagt, at Obama bryder forfatningen, det skal han holde op med, som ligesom har sat i gang i hele den her proces. Man kan læse meget mere om det i nyhedsorienteringen her. Men vi vil også have det i vores kommende kampagneavis, som vi vil udgive i løbet af de næste par uger. Og hvor vi derfor også har brug for, at folk faktisk i næste uge hjælper til. Hjælper til med, at allerede nu booker sig ind på, hvornår de kan være med til at dele aviser ud, hvornår de kan være med til at være med og dele ud. Kan bestille aviser, som de skal have til uddeling, begynde at planlægge, hvor kan jeg få det ud i mit nærmiljø. Men også samtidig selvfølgelig sende penge ind, således vi også har nogle ting, og både frimærker til at sende ud, for at vi kan betale trykningen af avisen osv. Så lad være med at sidde og bare få tvivle over, hvor frygtelig verden er blevet. I stedet for aktiv, være en historisk person, træde ind på den historiske skueplads og være med til at transformere verden, fordi lige nu har man alle chancer for at gøre det.